Okay, Brie. Peter, skal jeg læse det her lige? Og jeg kan faktisk styre mig selv imens. Okay. Navn. Janitorial. Jeg er 18 år, det er faktisk i virkeligheden også. What? Mit arbejde er en... Du har tatoveringer i dit ansigt. Mit arbejde er et gammel arbejdsmand, og det jeg skal gøre, det er, at firmaet har en nem opgave givet her til mig i den her sektor. Monteret grøntsager. The focus of the facility that was being studied and biologically engineered in the antenna station has escaped and wreaked havoc upon the facility. You are to conduct yourself hasty and within company protocol. Ved du hvad, det er for lang tid. Vi skal, der er nogle grøntsager, der er på fri fod. Fri fod. Sjov. Okay. Sikke noget kriseri. Sikke noget kriseri, alt det her. Men det var jo meningen, man skulle kunne kigge igennem her. Prøv at se, der er bare fuld af blod. Og det lækker helt vildt, faktisk. Jeg burde lige tjekke, om det overhovedet er... Ja, det er oppe at køre. Streaming, eller stream er oppe at køre, det er godt. Og min mobbes tentakel ting her, de blæver bare ud over det hele. Blablabla. Okay, vi skal finde noget vand og døbe vores mobber i. Tror du ikke, den her grønne maskine her kunne... Nej, den... Nå, det er der, vi putter vores... kropsdele i, vi finder. Det er ikke den knap. Hvordan tager du ting op? Tryk igen, hvis du vil have den perfekt. Hvad mener du? Tryk dem af. Men jeg har en mobbe. Nå. Man kan slå en hel masse ting rundt. Wow. Okay. Vi skal have nogle spand vand. Hvad er det her? Peter, du slog mig ihjel. Helt ærligt. Nu er jeg en ny person. Janitorial. Nu er jeg 20 år gammel. Vildt. Okay. Hvad er det her? Height assigned. Oh yeah! Hvad er det? Hvorfor? Har du tændt radio nu? Hey baby. Wow. Hvad laver du? Jeg tror, det er for højt. Jeg har fundet spand med vand, Peter. Det her skal jeg være forsigtig med, for det her kan spille ud over det hele. Okay, jeg har en spand med vand her til dig. Hvis du starter i denne her ende, så starter jeg herovre, hvor vandspandene kommer fra. Okay. Yes. Jeg tror lige nu. God idé. Hvad er det her? Er det godt? What the fuck? Jeg tror, der er noget dårligt herinde, Peter.
Her bag den her dør herovre. Min musse ting her, eller den her ting her begynder at gå af. Lad lige være med at tage den der med. Peter. Åh, oh, den er alt for høj. Okay, så gør det. Det er helt ekstremt. Peter. Hvad sker? Det er ikke engang fedt. Er det dem her, den kan jeg finde? Well, hvordan låser vi denne her op så? Mærkeligt. Er det her fint? Ja, det er vist fint nok. Okay, har du taget med den spand? Hvad er spand? Jeg har råbt op om spanden hele tiden her. Åh, lad være med at slå den ind i mig, helt ærligt. Kom i gang med arbejdet, Peter. Ellers så bliver vi aldrig færdige. Åh, jeg har blod på. Sådan. Jeg har trådt i det her grønne blod-agtigt. Jeg tror, det er sender. Jeg tror ikke, det er sender. Jeg tror, det er aliens blod. Eller det der grøntsagers blod. Det handler jo om grøntsager, det her. Ved du hvad, vi er nødt til at komme af med de der kropsdele, de sætter sporet over det hele. Hvor er spanden? Peter? Ja? Hvor er spanden? Jeg har taget det, fordi jeg kunne tage vinsen med alt vandet. Peter. Kan du ikke bare tage en ny til dig? Hvad er der i denne her? Ingenting? Ja. Så skal den incinerates. Farvel, spand. Det er faktisk det, vi skal gøre med kropsdelen også. Vi tager bare en spand her. Jeg vil ikke alle spand, det er rørende. Stop, Peter. Nu skal du tage det seriøst. Det er jo et arbejde, vi får betalt for. Sådan der. Ej, lille fod. Det er ikke nogle voldsomme grøntsager, det her var. Prøv at se den her person her, han er helt ødelagt. Jeg slår en død person med min rengøringsting. Hvad står der heroppe? Arkeologerne har fundet vores undergang.
Hey, Peter. Ja? Vil du have et dukkeshow? Og nu må du kysse den. Kom. Mus. Jeg skræk dig igen. Kom. Mus. Den har ikke kysset mig. Hvad tror du, der skete? Ja. Nu er jeg 57 år gammel. Død? Ja. Og nu kan der patroner over det hele. Stop lige. Kan man tage patronerne op? Ja, man kan. Hvorfor kan man tage patronerne op? Åh, oh, en dåse! Se, en dåse, Åse. Se, en tarm, Jonas. Vi kan ikke åbne døren. Okay, kan vi åbne denne her dør så? Nej, den er også låst. Hvad med denne her? Også låst. Hvordan åbner man den? Åh, oh, der er et brev her, Peter. No. Her på den her kasse her. Det er mange kasser. Ja. Det er bare en sikkerhedsvagt. Han har ikke noget interessant at sige. Mm, okay. Led efter koderne. Det kan være, vi kan finde en kode. Ej, sikkert noget kriseri. Jeg tror ikke, det er koden. ELFATSO. Det er bedre af det. Døde du? Jeg døde. Oh, nej. Ew, der er en krop heroppe. Ned med dig. Okay, hvad er det her? Er der nogen kode på det her? Nej, det er der ikke. Jeg kaster den lige ned til dig. Yes! Jeg er ikke nede på, jeg er oppe. Og jeg har fundet et USB-stik. Du var stjålet. En dåse. Hvad er der ellers heroppe? Dåse. Datalog. Ja, datalog. Det er en datalog her. Det er der også her. Men der er ikke nogen kode på det. Tror jeg ikke. Nej. Under mig. Det er det. Det vi skal, det er at scanne kortet og så trække i håndtaget. Står der. Hvad skete der? Vi kom videre. Og vi kom hen til vores office, altså kontor. Oh. Jeg blev smidt ud. Gjorde du? Ja. Nå. Jeg skulle måske have læst det der står advarsel, og så et eller andet. Det kunne jeg være. Jeg var sådan, hvad kan den der? Big boom. Ja. Okay, skal vi prøve igen? Den her gang hoster jeg. Ja, det passer også nok med, at tøj jeg er, når du er færdig med at hoste. Det passer godt nok også med, at når du er færdig med at hoste, så har jeg lavet de to. Og det skal jeg med. Og nu kommer for eksempel frisyren. Ligesom i overfundbanken. Mamma. Okay, lad os tage denne her.
start. Young Olaf froze. Okay. Yes, I got magic die. Ew. How is it? Ew. Let's see. Ça. Ja, ui, ligger bare altid. Ja, måske skal jeg lige tage grafikken ned, fordi det hele lækker. Options. Okay, nu kører det lidt bedre. Hvad skete der? Åh, den gik op. Burde vi ikke lige tage et rum ad gangen? Lad os finde nogle spande. Og det. Og der er låst herinde til. Kan du prøve at finde nogle... der er meget på. Kan du prøve at finde nogle spande, Peter? Check. Har du? Yes. Jeg har også fundet noget meget vigtigt, vi skal bruge. Hvad er det? Et skilt, der siger, pas på, gulvet er vådt. Du har fundet det. Jeg har væltet en spand. Lige før du kom, der væltede en spand. Jeg er en ingeniør, Peter. Jeg har fundet en spand vand her. Jeg har også for langt herfra. Du skal simpelthen vaske din skurper. Hvorfor er du så slasket? Det er jeg bare. Okay, jeg tror det første man skal gøre er... NEJ! Ærlig I det mindste er mine handsker pænt rene. Den vandt der. Jeg vil have dem. Nej. Han. Bare brænd alle dine problemer væk. Så er der ingen der opdager noget som helst.
Hvor er du henne, Jonas? Jeg er herovre ved ovnen. Putter kropsdelen derinde i. Hvad skete der? Mathien, du ser det her. Hvorovre? Der. Har lige svinet helt vildt herinde. Nej. Det er lærlig. Ja, jeg er helt lærlig. Ew, man skal tage hver en indhold hen. Wow. But hey. Hvis du slår noget nok, så forsvinder det. Nej, det gør jeg. Jo, det gjorde vi et menneske, og det kunne så sidde. Prøv at tænke at arbejde med sådan noget her i virkeligheden. Hvor klamt det må være, Peter. Nu har du husket at ændre din titlen på videoen, ikke? Livestreamen, før vi satte i gang, ikke? Hvad mener du? Jeg mener, at sidste gang vi livestreamede, så hed din stream et eller andet. Og hvis du ikke har ændret det, så er det stadig det. Det er det, jeg mener med, at vi skal gøre klar til streamen. Jeg kan ikke se noget. Nu kigger jeg op. Jeg kan godt se, at du bevæger dig. Lever på steg. Menneske i posen. Har du fået et menneske i posen? Jonas, kom lige over og se. Jeg tager den her krop her. Er du sikker på, at det er en krop? Jeg tror bare, det er en sæk affald. Du er ødelagt lige her derovre. Peter. Giv mig den der. Nå, der er ild i den. Der er ild i den. Ass. Prøv at se, han der, han hænger op ad væggen. No. Hen ved mig. Slå. Hvis det spørger, så forsvinder du. Slå. Jeg føler lidt, at jeg er den eneste, der sådan arbejder. Og mine hænder er ved at blive blodige også. Ew. Det er også mærkeligt, hvor mange liter blod der er i et menneske. Helt ærligt. Sådan, hvor lidt der skal til, for at det ser ulækkert ud. Bare se det her hjørne her, what the fuck. Vi skal finde en computer, og så sætte det her USB-stik i, tænker jeg. Har jeg da en computer? Ikke sådan en der, sådan en der slutter vi vores dag. Nå. Tror jeg.
hvad siger du? Prøv at se, hvad jeg har fået. Oh, what? Sejt! Hvordan får man sådan en? Jeg kan vise, hvor du får den henne. Ja, tak. Ja, kom. Vi kan få en pizza slicer. Kom. Wow, hvordan har du åbnet den her? Det var åben. Kom. Blev den låst op? Jeg åbnede den bare. Hey. Men den var jo låst lige før. Nej, det var jo. Her, der, så åbner den ikke lige her. Det gør den ikke. Jeg tror kun det er en af gangen. Kan du gøre rent med den der? Jeg tror, jeg kan ødelægge kroppen. Men prøv at ødelægge den her krop her. Ikke mig! Prøv at tro, at du er muskelmulig. Det er ja. Er det til det? Ja, det er til det. Der er nice. Noget chip lige der. Der er en udenfor. Er der en udenfor? Ja, det er der. Åh ja, præcis. Det er en, der skal købe den der trimmer der. Bare helt og sidde ved siden. Jeg lukker. Nej. Fordi den skriver lige. Jeg skal finde den der klodset derhen. Jeg tror, den er derude gang. I skum. Ja, det skal jeg jo. We're working here. Jeg havde ikke glemt, at jeg skulle finde den frem. Gør du lige så, at der kom noget ind? Peter. Ja. Peter, har du drømt mig? Helt ærlig! Ej, men sagde du ikke... Du sagde lige før vi gik, så sagde du, at der var en chip herhenne. Det kan være, det er den, der åbnede døren. Igor's spade. Det kan godt være, fordi at hvis vi putter den her over til computeren, og så lige scanner den, så forsvinder den. No. Men når du scanner ting, så forsvinder de, så unlocker de forskellige areas. Måske. Og jeg har fundet andre ting. Den her er stadig låst. Okay. Jeg tager de andre. Nu tager bare den her. Må jeg tage? Nej, jeg vil gerne. Okay, fint. Wow, hold det ferie, den. Ryster det hele. Ja, ikke. Jeg ved ikke helt, om den gør det, jeg lige havde regnet med. What the fuck? Hvorfor har vi sådan en her?
Der springer meget. Jeg tror ikke, det er til at fjerne kroppe. Jeg tror, det er til at fjerne ting. Kaster du lige sådan en der mere på mig? Og så skal man bare vaske de her brandmærker af, og så er det fint. Den efterlader lidt meget brandmærker, men jo, det er vist fint. Hvor var det, vi havde spanden med vand rent? Det har du derovre med dig. Nej. Jeg har en spand her nu. Det er forkert. Det er denne her. Yes. Har du fundet et nyt åbent område? Nix. Forkert knap. Hvad nu? Jeg føler lidt, din stream er lidt mere interessant end min, fordi du ikke gider at fortælle mig, hvad du laver. Så husk at hoppe over på Peters' stream. How are you doing? I would like for you to hit around here. I would like for you to hit around you. Ja, yeah, pas på spanden, pas på spanden, du står ovenpå den. Oh. Peter! Helt ærligt! Din nar! That's good. Det er ikke sjovt. Jeg har brugt lang tid på det her, så kommer det bare... ødelægger tingene. Det er jo ikke en spand, det her. Det her er en spand. Læg, hvorfor? Tid til at gøre det her rent efter Peter. Jeg tror ikke rigtig, den fjerner kropsdele. Ja, hvis du holder den nok til, så brænder den kropsdele. Okay, now. Wow, we are playing with dangerous toys. Fik du fundet den åbnede dør? Mm-hmm.
Hvad står der her? Peter, stop med det, at du lægger brandmærker ud over det hele. Hvad gør brandmærkerne? De ser ikke særlig pæne ud. Okay, jeg sætter en spand herovre nu, okay? Og ingen af os må vælte den nu. Hvad skal du, hvis vi godt vælte den? Oh my god! Oh my god! Chat, det synes jeg ikke, det var fedt. Jeg vidste ikke engang, man kunne gøre det. Jeg ved ikke, hvordan det der virker. Jeg er herovre. Det er starten. Hvad kan den? En mobbel. Åh, du kan koste på ting. Ja. Kom og se her, hvor du får den. Jeg ved, den ligger her. Jeg tror kun, der ligger en. Og den har du taget. Ligger der ikke en der? Nej, for du har jo taget den. Gerne derind. Hvis jeg dog havde en chat, der kunne hjælpe mig. Jeg kan være en chat. Okay, hvordan kommer jeg ind på den anden side af døren, chat? Det ved I. Det ved I godt. Det er mindst en, der har spillet det. Hvorfor er det så mange tomme spande over det hele? Er det dig, der har væltet dem, Peter? Kan du ikke lige hjælpe med at få dem væk? Der kunne man bruge den der brændeskyder der. Hvor er den henne? Den har du. Nej, jeg satte den derovre på, nu er den væk. Jeg så dig havde den efter jeg sidste. Den er oppe i starten. Okay. Stop med at putte musik på, tak. Jeg kan ikke finde den, Peter. Jo, der. Der er den. Stop.
Så skud mig, men... Så stop! Så skal du også stå stille med den, Peter. Så er den væk. Er den væk? Den er væk. Sejt. Jeg siger, kan det her? Det er kun den der, du har i hånden. Der er stadig noget leverpåk derovre. De er væk for altid, Peter. Ja, vi ses på dig. Det giver ikke nogen mening. Jeg fandt en kniv, og så gik den igennem din... Og stak? Stak den igennem din mave, og du døde ikke. Næ. Skal jeg begynde at være seriøs? Ja, hvis vi skal gøre det hele det her inden ren, så tænker jeg, at vi skal tage det lidt mere seriøst. Henter du nogle spande? Ja. Det er godt. Det var så tæt alt vandet lige på her. Ja, okay. Sæt den. Hvorfor? Jeg prøvede bare at døbe den. Jule! Det er faktisk sådan, man døber den. Jeg henter den næste, så. Ah, et ben faldt ud. Pas på med den. Den må ikke falde. Jeg tror, den er for beskidt nu. Stop. Åbner du op? Ja. Peter, du skal lige slappe lidt af nu. Så ja, du henter en. Hvordan giver det mening, chat?
giver mening. Okay, der kommer du. Ja, jeg prøver at få spand op. Sådan der, så har jeg spanden. Jeg ved til en svær del. Spanden. Oh my god! Det vil de ikke høre robotter til at ordne det her. Ja, prøv at tænke, hvor meget trauma det her, det vil give. Ja. Men der er jo faktisk mennesker, der har det arbejde, at gøre rent efter mor og sådan noget. Det vidste jeg ikke. Nej, men det er også et rimelig træls arbejde, synes jeg i hvert fald. Oh fuck, pas nu på! Pas nu på! Ja, den næste plan. Hvordan giver det mening, chat? Ekstra lækker. Du efterlader helt vildt mange spande her. Det er fordi, jeg føler mig med en menneske til. Jeg kommer herude fra. Sådan der, jeg har en spand. En arm, man en fod. Jeg kan godt lide, hvordan de mixer farven. For eksempel, når man taber en spand blod og alienblod, så bliver det grønagtigt. Hvis det kun er alienblod, så er det helt limefarve. Og hvis det kun er blod, så er det helt rødt. Det kan jeg godt lide, at de sådan mixer farverne. Bloody hell. Prøv at se, hvor fint det faktisk ser ud herinde. Du trykkede på den forkerte knap, gjorde du ikke? Jo. Der er en, der hele tiden lukker for ovnen. Det er helt vildt irriterende. Et andet spil, jeg også godt kunne tænke mig at spille på et tidspunkt, det er det der Astroneer. Det kunne jeg godt tænke mig at spille igen. Det er sjovt. Men det er bare ærgerligt, at min computer ikke så rigtig kan køre det. Ja. Og filme det. Eller faktisk, det kan jeg ikke engang selv køre det, uden jeg filmer det rigtigt. Så det sidste gang spil. Det sammen. Der spawnede vi oppe ved skyerne. Ja, vi var så uheldige, at vores spawn-platform var oppe ved skyerne, og man faldt ned. Og man kan ikke flyve det spil. Nej, det man skal være ved sin, base for at kunne få luft. Så vi var bare nede på vores planet og var så vi kan ikke få vejret. Okay, pas på, jeg har en spand fuld af blod. Det er den der ekstreme lille movement ting. Ja. Det er helt vildt. Men vi er faktisk nået rigtig langt med det rum derinde nu. Ja, det er næsten helt klart.
Ja, på gulvet. Ja, og efter det her, så tænker jeg, at vi skal ud til gangen, hvor vi kan finde buckets. Fordi at så så kan vi gå derud, uden der sker noget. Uden der sker noget? Ja, så vi får ikke blodige sæder. Nå. No. What? Det var bare en lille bitte orm af en organ, og så laver den sådan en kæmpe svært blod. Okay. Sådan der. Det er lige med at ramme ordentligt. Okay. Der er nogle fodspor her og lidt. Jeg ved ikke, hvad den der ting er til. Det kan jeg ikke forstå. Nu er den fuld af blod. Du skal ikke gå ind i mig, når jeg har en spand fuld af blod, Peter. Let go, let go, jeg hopper bare med. Nej, nu er der blod over det hele herhenne. Jeg mener det der, der er inde i mennesker. Nu er der brandmærker over det hele. Det ser ikke særlig kønt ud. Prøv at se, hvor sort min mappe er blevet af det. Det er lige en bare for ting, at det ligner sig blæk til den her. Det er lidt ligesom, hvad nu det hedder, Power Wash Simulator. Bare meget mere grusomt. Ja. Det er meget sjovt. Power Wash Simulator, det er også det, der er det. Det er ikke et særligt højt intenst spil, det her. Kan du ikke lige åbne en tavn? Kan du ikke lige åbne en tavn? Tak. Stop med det der. Jeg skal ind med de her ting her. Stop nu. Okay. Stop med at tage tingene ud. Okay. Vi prøver jo ligesom at gøre det her rent og få det helt fint herinde.
Og der kan komme et chip der ind. Nå, nu. Har du fundet en chip mere? Jo. Nu skal vi finde ud af, hvor vi kan komme hen. Du må ikke trække i håndtaget, ellers er vi færdige. Så siger vi, at vi er færdige. Det er vores opgave. Og det er vi jo ikke. Tager store ting af gangen. Dem skal du bare trykke på, og så holde dem. Ligesom denne her. Den skal vi bruge for at komme højt op. Ja, så. Og det er ikke godt. Sådan der. Vi er faktisk meget snart færdige med det her rum her. Så tror jeg, at vi jeg tror, at den kan se, hvor langt vi er. Og jeg tror, den ved, hvor meget blod der er tilbage og sådan noget. Så hvis vi fjerner det meste af blodet herinde, så tror jeg, at den åbner døren ind til det næste sted. Tror du ikke også? Jeg har ikke nogen seer på min stream. Det tror jeg ikke, der er. Det er ikke et billigt spil heller, det her. Hvor mange øje på kødstykket? 12. Nej, 13. Det er meget hårdt. Ja. Are you kidding me? Nu er vi snart færdige her med rummet herinde. Vi har næsten alle tingene smidt ud, og vi har snart gjort det hele rent. Vi er ikke helt dårlige til vores arbejde. Nå. Du er specielt, ikke? Tak. Nej, ikke den knap. Okay. Åh, du har mere.
Den er ved at blive lidt fuld inde i ovnen. Jamen, det tager også lidt tid for det at brænde af. Så du skal lige give det lidt ventetid. Du er trådt på et organ. Lækkert. Så nu har du efterladt fodspor efter dig. Det er en patron. Den skal ud. What, der er mange spande derinde. Jeg lukker den her ende her, så ikke. Så skal du bare have set i starten. Der var det sådan. Jeg kunne ikke putte flere spande, fordi det var fyldt med spande. Nu er alle spandene væk. Peter! Helt ærlig! Øj. Det er så ulækkert. Og det var endda min spand. Ja, det er mit. Til mig. Vi kunne også spille Stone Block. Nej, ikke rigtigt. Okay. Jeg har ikke lyst. Jeg vil hellere spille Sky Factory 4. Det vil jeg hellere. Så kan vi skrive det bagefter det her. Det var så godt. Bagefter det her spil, så skal vi gøre klar til aftensmad, Peter. Skal vi spille det i så lang tid? Det er snart aftensmadstid, Peter. Klokken er 4:55. Nu må du ikke vælte spandene mere, Peter. Nej. Prøv at tænke lidt mere over det. Den her er færdig. Nu ser det faktisk rigtig godt ud herinde. Ja. Er den allerede fyldt, de begge to? Jeg knækker den billede over. Jeg er der fire mere. To er den billede. Det ville være nemmere, hvis man kunne tage flere ting ad gangen. Du tager flere spande ad gangen. Jamen, jeg ved ikke lige, om det er så realistisk. Jo, der er jo sådan en hængsel på, så kan man tage en hver i hånden. Så du vil gerne... Du synes, det er træls, fordi man ikke kan holde to spande? Ja. Hmm.
det er jo virkelig fedt. Hvad nu? Peter, hvad har du... Hvorfor ligger der kroppe over det hele? Ja, ja. Jeg glæder mig til at se, hvordan det kommer til at se ud herinde, når vi er færdige med at gøre rent. Ja, det gør jeg også. Det gør jeg også, at jeg får et værelse. Et værelse? Ja. Altså, nå, det kan jeg ikke. Jeg tror, det er virkelig. Hvor er du henne? Jeg er henne ved spandene. Jeg går rundt og gør rent. Du skal se den her, der. Peter, det sviner. Og det bedste er, det eneste der skal gøre, det er at holde ned, så kører jeg rundt. Og så... Vi kan spise. Skal vi ikke? Der er ingen, der gider at se og spille det her, Peter. What? Hvorfor ikke? Jeg tror, vi skal spise. Nå, okay. Og det er udgangen, det her. Det er når vi har klaret alt. Måske. Har vi ikke klaret det hele herinde nu? Det ser godt ud. Man kan slet ikke se, at det har været under angreb. Sådan rigtigt. Men hvad vores tavle siger egentlig, hvad vi skal gøre? Det var meget godt. Du traf mig. Hva? Vil jeg bare slå dig? Jeg misser mit hop. Jeg tror måske det kunne have været dræbt dig selv. Og jeg ved ikke helt om det her er et særligt sjovt spil alligevel. Det er så meget sjovt, at man kan tage noget op. Og så bare ved, når du tager det op, så skal du bare køre et mus rundt og holde det inde. Så kan du kigge over, men hvis du gør det vildt, så bevæger den sig. Hvis du gør det alt for vildt, så går det over.
det er faktisk en måde, du kan klare spillet. Uden at, uden at bruge nogen vandspand. Vidste du det? Nej. Hvis du prøver at præbe mig. Stop nu. Jeg kan ikke stoppe den. Stop. Hold til. Jeg tror, du skal trykke på firkanten. Nej, jeg kigger dig. Kig. Hvad er det? Må jeg kigge dig? Jeg kan sige, jeg sagde nej. Jeg troede, ja. Det var fordi, jeg klikkede. Og sagde du, jeg er god. Hvordan kunne du ikke? Jeg kunne ikke se dig. Skal vi ikke sige, det var det? Inger, det er det. Vi ses næste episode. Wow.